Hvad foregår her? Sikkert du ligger der midt i det hele, Berit. Ja, det var Knudsen, han kørte mig ned bagfra. Jeg har ikke kørt mig ud af vejen. Er noget med din den ældste skal til at tage kørekort? Ja. Det bliver hurtigt en dyr fornøjelse. Men jeg er sikker på, at Knudsen han gerne vil give en omgang gratis teori- og køretimer til. Aldrig i livet. Knudsen skal ikke køre med Morten, det siger jeg da bare. Og betale alle gebyrer. Så skal det også være med glatbane og alting betalt. Det skal det i hvert fald. Det skal være med glatbane, og der skal være te og kaffe inkluderet. Ja, sådan vi gør så. Og hvem er det på billedet der? Det er fars lillebror. Nå, jeg var ikke klar over, at du også havde en lillebror, Gunnar. Michael, drik nu noget kaffe, så lader vi det være ved det.